Det vi hjælper virksomheden med, det er at blive skarp på de krav, der er gældende i forhold til det medicinske udstyr. Og herunder også, at man faktisk lærer sit medicinske udstyr at kende helt ned på specifikationsniveau. Og det er selvfølgelig noget, som tager noget tid, og det er derfor opfordringen også er til, at man starter processen så hurtigt som muligt. Teknologisk Institut hjælper virksomhederne med at teste deres medicinske udstyr i henhold til ISO 10993, så det opfylder de nye krav. Samarbejdet mellem Teknologisk Institut og Genau & More er et godt match, fordi vi supplerer hinanden. Vi kan noget forskelligt, og vi hjælper virksomhederne forskellige steder i processen. Her er det jo et spørgsmål om at få identificeret krav og standarder, som er relevante for det medicinske udstyr, vi taler om. Og efterfølgende få lavet en materiale karakterisering af det her device, som man kan bruge som input til en biologisk evalueringsplan. De skal være opmærksom på, at processen tager lang tid, så det er en god idé at starte nu. Og der kan også ofte opstå noget uforudset, som forsinker processen. Vores erfaring er, at producenter af medicinsk udstyr, og det gælder både større og mindre virksomheder, er lidt tøvende i forhold til, hvordan håndterer vi de krav, der er i lovgivningen i forhold til kemisk karakterisering. Og det er det, vi egentlig ønsker med det initiativ at skabe noget klarhed over, at man ved fælles hjælp får adresseret de krav, der er i lovgivningen, og får taget hånd om det så hurtigt som muligt, så man overholder kravene. Og det vil sige, at vi får lagt en strategi for, og en handlingsplan for at komme det her krav i møde.